Det var det der legendariske Fantastic Four run, som definerer så utrolig meget i Marvel-universet. Har du nogle andre sådan klenodier, som du holder meget af? Ja, altså så der sker jo det for Marvel, som at nu begynder de fansene, altså de fans Marvel har skabt at blive voksne kunstnere. Og der Stan Lee får en protégé, der hedder Roy Thomas, som altså excellerer i og gør det hele sin tid, og han bliver senere chefredaktør i en kæmpe viden. Altså han ved, og han genoplever også hele Golden Age. Det er hans store passion, er ligesom hele hans barndom skal komme tilbage til Marvel. Og hvornår er vi nu henne? Nu er vi i slutningen af 69, og der sker noget meget interessant på en døende serie, og det er jo tit, det er sådan noget, det er, at der sker pludselig noget spændende på en døende serie, fordi der kommer mere mod ind hos forfatteren og hos tegneren. Er det fordi, de bliver mere fandenivoldske, fordi de tænker, altså, at det er livet på vejen ned? Det var jo sådan, Spider-Man blev opfundet, at det var en døende Amazing Fantasy, som de havde et nummer tilbage, og så sagde Stan Lee, må jeg ikke godt prøve den idé med en edderkop, der er et menneske, og så sagde jeg, gud, ikke den igen. Og så tag det nummer, ikke? Så lukker vi efter det. Det gik okay jo. Men hvad skete der her? Jamen her, der skete det, at Roy Thomas var kommet i gang, og der er kommet en ung tegner, som hedder Neil Adams, og som er den anden store, efter min mening, Leonardo da Vinci-type, udover John Buscema. Og det er før Batman, det her, fordi det er jo hans store Green Lantern, Green Arrow, Deadman og Batman især, ikke? Og der gør han det i den her døende X-Men-serie. Skal vi tage den ud og kigge på den? Ja, lad os tage den ud og kigge på den. At han simpelthen skaber den moderne superhelt. Altså, han skaber ikke mindst grafisk den moderne superhelt. De går væk fra det der uniformer og bliver sådan underlige halvt det ene og halvt det andet. Og man kan sige, hippietiden, vi er i slutningen af 69, efter sommeren 69, og så tegner han jo gude godt. Altså, og så layouter han jo også mere kaotisk eller mere dynamisk. Grafikken ændrer sig, og det som Neil Adams har gang i, det kommer også senere med nogle virkelig spacey heads i 70'erne, som virkelig rykker. Men det sjove er, at han laver altså 8 numre, og så tror jeg, der kommer 2 numre efter Sal Buscema, og så går den ind. Og så er X-Men-serien, der kommer genudgivelser i 5 år. Den er simpelthen død i 5 år. Indtil at i 75, da Chris Claremont, som helt ung mand på Marvel-redaktionen, går forbi et kontor, eller sidder på et kontor, hvor David Crockham og Len Wein er i gang med at prøve at se, om de ikke kan genopleve de der X-Men som en slags new team. Og han sætter sig helt ublu ned og kommer åbenbart med et par gode idéer, for inden vi ser os om, så allerede efter et nummer, så er han medplotter, og efter et par numre, så overtager Chris Claremont simpelthen. Men nu er vi fremme ved en 10 år senere, ikke også? Ja, det her, jeg har faktisk taget John Byrnes Svanesang på X-Men med. Altså efter Crockham kommer Byrne, og det er et run, der hænger sammen. Jeg tror sjældent, at 2 tegnere hænger så godt sammen i et run som Crockham og Byrne. Og det her er Days of Future Past, som jo blev til en ret god, synes jeg, udmærket X-Men-film. Som altså kun, i virkeligheden, historien i den er kun det her og et til? Eller hvad? 2 numre, ja. Det er kun 2 numre. Og som er hele den her tids... Altså, det er sådan set... De rammer meget godt handlingen. Vi starter ude i fremtiden med Kitty Pryde, som er John Byrne og Chris Claremonts deres bud på... en superhelt efter Crockham. Altså Crockham og Claremont og Len Wein, de får opfundet det hele, men Byrne, han kommer lige ind og får lov til at være med på Kitty Pryde, og det sidste nummer, han laver på serien, efter den her, hans Svanesang på 2 numre, er også et julenummer med Kitty Pryde, for det var ligesom hans It's My Babe. Men altså, det er klassisk John Byrne-stil, og det sjove er, at han de første, altså jeg elsker de første John Byrne-numre, som er hans 70'er-numre, før han rigtig bryder igennem. Der ligger han så lidt op af John Buscema, men jeg synes, han gør det på en vidunderlig måde. Jeg elsker de gamle John Byrne-tegninger, men jeg kan klart se, at med det her, der finder han jo sin egen stil fuldstændig, som ikke er en John Buscema-stil, men en John Byrne-stil, om du vil. Jeg ser jo meget Byrne som en DC-tegner i virkeligheden, fordi hans Supermans og ting og sager var så markante. Senere, men så efter de her X-Men, så går han så over
og starter Fantastic Four. Han har allerede været lidt inde på det 20 numre tidligere, men hvor han ligesom har været under forfatterens hånd. Ja. Men så laver er han den første, der, kan man sige, ud over Miller og ham, der ligesom laver det her, sådan her aktør, hvor de tegner og skriver, som ikke er nyt med dem. Hvor mange lavede han af dem? Jamen, han lavede fra 234 til, tror jeg, 293. Så okay. det var godt og vel 60 numre. Og det er lang tid. Det er 5-6 år på sammen. Men hvad gjorde han ved Fantastic Four? Jamen jeg vil nok sige, at han stod meget... Han genopfandt Kirby igen, vil jeg sige. Han kom tilbage til det bedste stof af Kirby og udviklede det her. Og så havde han nogle fantastiske... han havde sådan en kosmisk tilgang til Fantastic Four. Familien i Cosmic eller Negative Zone eller noget andet, og hvor der altså når det bliver sådan en rigtig Robinson, den der, kan du huske den der science fiction serie Robinson? Ja. Altså det er jo i princippet er det jo det koncept med Kant, ikke? Jo. Rumfamilien Robinson. Ja, en rumfamilie.